den her produktion, den tager jo op som mange andre stjerneproduktioner. Det er jo, man går ind i det, altså, og tager det som en udfordring. Det gælder om at få vokalen til at sidde lige i skabet. Lad os bare gå i gang med introen, og så tager vi det skridt for skridt, ikke? Sådan lige et par linjer i gang, og så ser vi, hvordan det går. Skygge, solcreme, skygge. Okay, skygge, ja. Solhat, solcreme. Ja, sorry, nu er den der. Okay. Jeg skal lige ind i det. Skygge, solcreme, solcreme. Prøv eventuelt at lære linjerne udenad. Jeg synes selv, stemme er god. Det er mere tekst, jeg har i tvivl. Men teksten, det er jo det, som der ligesom siger det hele. Ja, jeg tror, det er fordi, det er svært at synge samtidig med, at jeg skal holde papirerne. Giv det nu lige en chance. Ja, okay, giv det en chance. Giv det en chance, ikke? Ja. Altså, fordi du har fat i noget. Tror jeg nok. Solhat, solcreme, skygge. Jeg tror, problemet er, at de alle sammen starter på S. Jeg tror lige, du tager lige 5 minutter, hvor du lige går ud, og så øver du teksten. Det bliver en lang dag, ikke? Yo!